jeg fik ikke nogen kills. Jeg sniger mig op på deres fucking fort nu. Det gør jeg også. Du skal ikke blive set løbe over, Simon. Jeg mener det. Du skal ikke fucking bare løbe hen over græsplænen. Du bliver spottet, og så bliver vi alle sammen der. Jeg har dræbt 2 heroppe eller hvad? Det går faktisk meget godt. Åh! Det er jo for gældende. Jeg infiltrerede lige det.